Hej og velkommen til. Forestil dig lige en vandrerute, der er så meget mere end bare en sti i bjergene. Det er faktisk en hel mission. I dag skal vi se nærmere på Tour Valls de la Marina, et ret utroligt projekt, der er født i den lille by Benjali. Det er skabt af forfatteren Joan Elias Andrés med et mål at genforene en hel region. Bjerge, der forener dale. Altså, det er jo mere end bare en flot titel, ikke? Det er selve hjertet og sjælen i hele det her projekt. Vi skal glemme alt om at se bjerge som adskillende mure. Her skal vi i stedet se dem som broer, som de gamle stier, der væver lokalsamfund, historier og, ja, mennesker sammen igen. Det her projekt har været 8 år undervejs, og det er altså så meget mere end bare en guidebog. Man kan mærke, at det er en passioneret mission. Hele ideen er at genopdage og genforene en region ved at puste liv i dens glemte historiske stier. Hele fundamentet er bygget på et kæmpe stykke fællesskabsarbejde. Det er jo ikke kun forfatterens vision. Det er også hundredvis af timers sved fra frivillige, blandt andet fra Association d'Amix de la Val de Gallinera. De har brugt år på at rydde og genåbne de selvsamme stier, som nu udgør hele ruten. Det er ret fantastisk. Okay, men hvorfor overhovedet skabe sådan en tur? Hvad er den dybere tanke bag det hele? Hvad er det, der er sjælen i den her rejse? Lad os dykke ned i det. Inspirationen kom sjovt nok fra den verdensberømte Tour du Mont Blanc. Men visionen her var en helt anden. Målet var ikke at skabe en kommerciel begivenhed eller en ren sportspræstation. Nej, det handlede om at skabe en oplevelse, der var forankret i det, de kalder la calma, altså roen. En chance for virkelig at fordybe sig. Noget af det, der er virkelig fascinerende, er, at ruten har 2 sider af samme sag. På den ene side er den en seriøs fysisk udfordring for den erfarne vandrer eller løber, og på den anden side, der er den en dyb kulturel rejse. Den fører dig gennem landsbyernes hjerte og lærer dig at læse historien, som er skrevet ind i selve landskabet. Så hvad indebærer det her eventyr helt konkret? Lad os lige kigge på tallene bag turen, for de er ret imponerende. Først og fremmest distancen. Ruten er en cirkulær tur på i alt 128 kilometer. Jep, du hørte rigtigt. 128 kilometer. Det er altså en solid distance, der tager dig lige igennem hjertet af Marina Alta-regionen. Og du skal ikke regne med, at det er fladt terræn. Overhovedet ikke. Med mere end 5.670 positive højdemeter er det her en tur, der helt sikkert kommer til at teste dine ben. Men til gengæld bliver du belønnet med nogle helt uforglemmelige udsigter. Undervejs kommer du til at krydse hele 8 forskellige dale. Hver og en med sin helt egen karakter, sin egen historie og skønhed. Det er altså en vild rejse gennem et utroligt varieret landskab. Hele turen er smart opdelt i 6 overskuelige etaper. Hver etape er på omkring 20-25 km, og så slutter den belejligt i en landsby. Det skaber en ret perfekt balance mellem dagens anstrengelser og så aftens restitution og hygge. Men her bliver det rigtig magisk. Turens virkelige magi ligger nemlig ikke kun i kilometrene eller udsigterne. Den ligger i de utallige historier, der er flettet ind i selve landskabet. Det forvandler en almindelig gåtur til en levende fortælling. I landsbyerne advarede man for eksempel børnene mod saginer. Det var en slags lokal bussemand, der ifølge historien fangede uartige børn i sin sæk for at lave tæller af dem. Lidt uhyggeligt, ikke? Men det er netop de her gamle, gyssende legender, projektet puster liv i for at genvinde den lokale folklore. Og så er der sådan en helt uventet detalje. Hvis du kigger godt efter på de gamle døre i husene, så er mange af dem lavet af amerikansk fyrtræ. De er opkaldt efter havnebyen Mobile i Alabama, og pludselig afslører sådan en lille ting en skjult forbindelse til global handelshistorie, hvor skibe kom tilbage fra USA lastet med det her robuste træ. En noget mere dyster historie knytter sig til Fontilles spedalskhedssanatorium. Der blev bygget en enorm mur omkring det i 1930'erne, og den lokale overtro sagde, at muren blev bygget for at forhindre luften i at slippe ud. Det er jo en virkelig gribende fortælling om frygt og isolation. Hver eneste skridt på den her rute er en vandring gennem historiens mange lag. Du ser snebrødene, der engang opbevarede is til byerne, og du går gennem affolkede landsbyer, der vidner om fordrivelsen af moriskerne for hundredvis af år siden. Hele landskabet er simpelthen et levende museum. Præsentationen af bogen sluttede dog ikke bare med historier fra fortiden. Den sluttede med et meget presserende budskab, som var rettet direkte mod fremtiden. En vision for, hvordan man beskytter det her unikke område.
Forfatteren sluttede af med en ret skarp advarsel. Tænk over det. En skovbrand er en katastrofe. Ingen tvivl om det. Men naturen, den kommer igen. Det er reversibelt. Men hvad så med byudvikling? Når man bygger 500 villaer med swimmingpools i en dal, som der er trusler om i nærheden, så er ødelæggelsen irreversibel. Beton kan man ikke fortryde. Og kernen i budskabet er, at det her handler om meget mere end bare naturbevarelse. Det handler om vores velvære, om vores trivsel. Som forfatteren sagde, beskyttelsen af territoriet er en nødvendighed for det fysiske og følelsesmæssige velvære. Løsningen er ikke at stoppe alt udvikling. Det er at skabe en helt ny vision. En vision, hvor man beskytter området ambitiøst, måske som en naturpark, og så bygger en bæredygtig økonomi ovenpå regionens unikke kultur, produkter og fantastiske landskab. Saturwald de la Marina er altså meget mere end bare en rute. Man kan næsten kalde det et manifest for en anden slags fremtid. Og det efterlader os med et ret afgørende spørgsmål. Er en fremtid, der genvurderer og passer på vores omgivelser i stedet for at ødelægge dem, overhovedet mulig? Det er værd at tænke over. Tak fordi du lyttede med.